da jeg startede med at være målmand, jeg startede ret tidligt, allerede som 28-årig. Jeg har nærmest været målmand, før jeg startede med at spille fodbold, og har set fodbold, siden jeg var den alder også. Og jeg har altid været fascineret af den måde, de kaster sig rundt ind i målet på, og jeg ved ikke hvorfor. Det lyder mega mærkeligt at sige, men det synes jeg bare altid at se vildt sjovt ud. Så jeg tror, det var det, der gjorde, at jeg endte med at blive målmand. Altså nogle gange så bliver man skurken, og det er selvfølgelig mega nederen, men det er der ikke noget at gøre ved. Men når du så har de kampafgørende redninger, så ved man også godt, at det giver et kæmpe selvtillidsboost, og man kan mærke på både hold og tilskuer, at det giver noget, og det synes jeg er mega fedt, altså man kan være så kampafgørende.